Så er vi kraftedme på vejen. Vi er i Høve. Vi er på vej til Sommerland Sjælland. Sammen med OTC og Saturn Club, som der står for det hele. Og jeg ligger rimelig langt foran. Jeg er i den første kolonne. Skal jeg lige huske at blinke. Jeg er i første kolonne. Sådan cirka halvvejs nede i den første kolonne. Så jeg er en af de første afsted. Jeg aner ikke, hvad nummer jeg er. Det har vi jo ikke. Men mega fedt, mand. Mega fedt. Jeg har fået sådan en vendeting på mikrofonen. Så jeg håber, edderkodylen med, at lyden den er god. Jeg har ikke så meget venstre i hjelmen lige nu. Det blæser ellers ret meget i dag. Men jeg håber på, at tempoet det er ret normalt. Jeg har hørt fra andre, at det ikke skulle blive sådan sønderligt vildt. Ikke vildere end det her da. Jeg tror ikke, vi skal ud på nogen som helst rute 21 motortrafikvej. Så det er stille og roligt tempo her, under de 100. Jeg ligger bag manden foran mig, og bag mig ligger der en masse andre. Så vi hygger. Skal til venstre heroppe, kan jeg se. Min trøjejakke, den sidder her dårligt. Der er blevet stoppet heroppe. Så det er bare at svinge ud. Ej, hvor fedt. Så det er bare at køre, eller hvad? Kigger lige en gang. Kigger altid lige. Mega fedt, mand. Fuck, det er top koordineret det her jo. Der er styr på det. Jeg har aldrig nogensinde været med til sådan noget, som sagt jo. Og jeg ville have været med til bakkeåbning. Det blev det ikke til. Så det blev til Sommerland Sjælland åbning. Nu kører vi sådan lidt hip som ham. Nu ligger jeg simpelthen herovre. Up. Bare. Hvor ligger jeg nu hen? Jeg ved ikke, hvor jeg skal ligge. Vi kører lidt hip som ham her i tempo. Han ligger der, jeg ligger bare sådan her. Ja, det er sådan her vi gør. Folk de ligger lidt forskelligt. Ligger til venstre for ham her. Ja, tempoet er godt her. Jeg har fået at vide, at jo længere tilbage man ligger, jo højere kan tempoet være, fordi der kommer ind imellem nogle huller, man skal fylde op med. Så det er sgu meget fint at ligge her midt i, ikke midt i det hele, men faktisk i starten, i begyndelsen af det hele. Jeg har godt nok glædet mig i lang tid her. Jeg kører sammen med 3 andre. En af dem er dem, der ligger lige bag mig, og den anden, ikke 3 andre, 2 andre. En af dem ligger lige bag mig, og den anden ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvor er henne. Det kan jeg sgu ikke se. Jeg tror også, hun er lige lidt bag mig. Jeg kom ret godt afsted. Jeg ved ikke, folk de ligger lidt sjovt her og kører, men jeg ved ikke, om jeg bare skal fylde op. Eller hvad det er, jeg skal. Jeg har sgu ikke prøvet det før. Jeg ligger bare helt pænt bag mig ham her. Jeg ligger bare og kører trekant her. 1, 2, 1, 2. Han fumler lidt med tingene derovre til højre. Det er fint nok, det er fair nok. Jeg er bare med ham. Kommer jeg nok. Jeg er forbi ham her. Nu overlever jeg simpelthen. Nu kunne jeg simpelthen ikke vente med det der. Det går for langsomt. Det er min smag. Men nu ligger jeg her bag ham her. Det passer mig også lidt bedre faktisk. Jeg aner ikke om alle dem bag mig, jeg tænker, jeg er en kæmpe idiot. Hvor er det fedt, der er lukket af egentlig. Det har de jo så må få aftalt med det ene eller det andet, at de går ud og gør det. Lige her i hvor det var halv times tid, hvor lang tid det tager at komme til nok et sted. Fedt, mand. Vi er bare derud af. Han blinker stadigvæk ham der, det er også fint nok. Så er man ikke i tvivl om, hvor han har skulle dreje hen. Blinker jeg? Jeg blinker ikke. Fedt, mand. Fedt. Lige lidt højt tempo her faktisk. Det ved du hvad? Det er okay. Vi vinker til alderen hver. Hvor er det vildt, at der er folk, der står og kigger. Hvor er det fedt. Det har jeg slet ikke lige troet, der ville være, men det giver meget god mening. Han har stadig blinker. Styr på det. Han har styr på det. Jeg ved ikke, helt ærligt ikke. Jeg ved ikke, hvilken vej vi er på lige nu. Jeg kan ikke lige kende den. Vi kører til højre der ved Høve. Så vi kører til... Det er ikke lige en vej, jeg normalt tager selv. Jeg ved kraften ikke lige, hvor vi er henne. Også lige før jeg skal over hende her og fylde op der. Men så kommer man lige pludselig her kommer man. Jeg kører bare, men jeg ved det ikke.
Der er hul. Jeg tænker, jeg skal fylde hullet op. Nu blæser det en del. Jeg håber som sagt, lyden den er måske ikke lige jerndød, men bare bedre. Fordi jeg har fået sådan... Hold da kæft, mand. Der går det lige pludselig langsomt. Det er jo utroligt, at sådan nogle stop. Nå, vi er her. Nej, jeg har ikke nogensinde kommet ind den her vej fra, tror jeg. Trip. Jeg skulle til venstre der, mand. Det der, det kommer til at vare 10.000 år. Har de også stoppet hernede? Det er gang. Eller er der overhovedet kryds? Jeg ved det ikke engang. Nå, det er der ikke. Det vil sige, det er sindssygt, hvis de har en rigtig kryds. Mega fedt! Jeg kan ikke blive ved med at bande hele tiden. Mega fedt, mand. Jeg koncentrerer mig ret meget om at køre, ikke? Og ikke kun om at snakke, fordi jeg gider sgu ikke at være skyld i et eller andet lort. Allerede, jeg ved ikke om jeg har lavet fejl allerede med at køre frem og sådan noget. Jeg aner det ikke, mand. Jeg er bare her. Går det langsomt igen, kan jeg se deroppe. Så er vi hurtigt på... Så farten af. Vi skal ikke se katastrofebremsen nu sådan noget. Ja. Og vi er med på den. Vi er med på bølgen. Sindssygt. Det må være virkelig nederen at holde det. Jeg kan fandme godt forstå, at folk bliver tålmodige, men igen, der var ikke noget at gøre. Det er heldigvis en lørdag, for håber skal folk ikke nå det helt vildt syge, mindre de på arbejde. Men jeg vil også gerne lige snakke om noget helt andet, som ikke har noget med det her at gøre. Jeg vil gerne lige give shout-out til vores nye største fan her på kanalen, som er Mr. The Balls, som der åbenbart havde ret travlt med at kommentere på sidste video i forhold til titel, og gik ret meget op i, hvorvidt de kommentarer, som vi skrev tilbage igen, var ChatGPT'et. Og altså bare rolig. Jeg har altså ikke behov for at bruge ChatGPT for at skrive en kommentar, det bliver godt dansk. Og så meget går vi heller ikke op i det. Men jeg synes, det var sjovt, så jeg vil bare sige hej til Mr. The Balls igen. Jeg ved, du ser med, bror, så du kan lige lægge en kommentar nede i kommentarerne igen. Det er lidt sjovt at gå så meget op i det. Hvorvidt den titel, den var grammatisk korrekt eller ej. Der må jeg jo bare lige sige til ham igen, lige for at starte den samme diskussion op. Den er grammatisk korrekt. Der må man mene, hvad man vil om den. Lige meget hvad han synes eller ej, eller hvad man synes eller ej, så kan man altså ikke diskutere imod den danske ordbog. Altså, der er desværre ikke nogen diskussion om det, for at være helt ærlig. Så er ordene defineret allerede. De står et meget fint sted. De er blevet brugt i mange år. Så ja, var lige hurtigt et lille sidespor med Mr. The Balls, som lige havde meget travlt sidste video. I går lige købet ind og kommenteret på andres kommentarer, men når man har en fan, så har man en fan, så jeg kan fandme godt forstå, at han kommenterer på det hele. Altså han vil ses, og han vil høres, og prøv at Mr. The Balls, jeg både ser og hører dig med den. Så du er velkommen til at lægge en kommentar igen. Jeg skal med glæde svare på det. Nå, nok om ham, nok om det. Nok om kommentarer, nok om Balls. Tilbage til Sommerland Sjælland her. Mega fedt. Jeg har selv arbejdet deroppe faktisk, da jeg var lidt yngre. Da jeg måtte mene, hvad man ved om at arbejde deroppe. Det var okay. Jeg siger ikke, men det var okay. Jeg glæder mig til at komme derop. Jeg har bare glædet mig til det her, men totalt fedt. Top fedt. Så er vi tilbage her, hvor jeg kørte i en køreskolevideo. Hvor vi var ude og køre på vej. Hvor jeg kørte på den store motorcykel. Det var jo fedt, mand. Det var jerndød udsigt her. 70, vi kører... Blinker jeg? Nej, blinker jeg. Vi kører 80 næsten. Det er fint nok. Man skal følge med. Jeg kan ikke være ham der, som trækker hele. Jeg skal da ikke være ham der, som ender med at køre røven på de andre. Jeg kan også se, at nogle gange de bremser kraftigt med tidligere op. Så kommer der den der køreaktion, at alle de skal bremse mega hårdt op. Jeg skal jo ikke så tit, jeg kører heroppe. Desværre, det kommer her ikke alene. Jeg ville faktisk have taget, det var den forrige video, taget sådan en hyggetur. Og planer om at tage den her vej op til op nord i Odsherred. Men der var der, hvor skjold af her jo. Men det har jeg jo som sagt sat frisk med strip. Og ekstra edition fra sidste video. Den har jeg sat en ekstra strips på. Bare lige styr på det hele. Der er lidt mekanik over mig. Jeg har sat en ekstra strips på. Så nede i bunden, fordi den sad og flappede lidt op nede i bunden, der hvor den var knækket. Men altså det ene stykke, men der hvor den sad fast på ploven og noget.
der var der jo sådan det der knækkede stykke. Der sad den og flappede lidt op og tænkte, især når der var vind, og man kørte stærkt og sådan noget. Jeg gad sgu ikke have, der var mere, der går i stykker, fordi det der vandreservoir der jo, det var også gået i stykker. Jeg har jo, det var jo i første weekend af påsken, at det der skjold fløj af. Og jeg bestilte, lige så snart jeg kom hjem, der bestilte jeg et nyt skjold fra Asian, fra Thailand. Og først her i den her uge, altså vi er i maj for Finland. Først i sidste uge, den uge vi lige, altså først i den uge vi lige har været i nu, der har jeg fået en mailbekræftelse om, at nu er den endelig sendt, fordi de har selv ventet på en af delene. Jeg bestilte 2 skjolde. De har selv ventet på en af dem fra Kawasaki selv, fordi de ikke havde. Jeg har bare ventet en måned på, at de skulle sende det skide skjold. Og så er der jo så 10-15 dages leveringstid. Det er jo hverdag, vel at mærke til. Det er jo 2 til 3 uger. Det var da langsomt, der nogle gange, ikke? Men det var da det færre. Det gider jeg ikke at køre stærkt i mit skjold, det flyver af, så det er helt tip-top meget. Igen mega nederen, når man holder det og skud. Men mindre man selvfølgelig er kommet for at se os. Jeg tror også, jeg vil miste tålmodigheden, men man skal bare ikke køre ud, fordi så går det fint fløjtende galt. Det er der nok mange, der godt kunne finde på at gøre. Der er rigtig mange, som ikke har kørt motorcykel, som man nok ikke lige forstår sig på, hvor farligt og hvor skræmmende det kan være at køre motorcykel. De der biler der, de bare møver ud. Det burde næsten være sådan en regel, at alle burde køre motorcykel på et tidspunkt. Ligesom alle burde lære at sidde i kassen. Alle burde prøve at sidde i kassen på et tidspunkt, så ved man, hvordan det har været at være kassenarbejder. Og sidde der og få røv og nøgler fra kunder. Alle burde også lige prøve at køre motorcykel en gang, så de kan lige mærke, hvordan det er, når en bil kører ud foran en, fordi den lige tror, den kan nå det. Så når den det, men det er på et hængende hår. Det har jeg allerede prøvet en del gange nu, og jeg har haft kørekort ikke engang et år. Stil. Det synes jeg, alle burde prøve at køre motorcykel, så de kan mærke det. Hvor meget ekstra påpasselig man skal være. Og hvor observant man egentlig bliver for, der kan opstå en hest, for andre i trafikken, ikke? At man holder øje med alt jo. Også heste. Jeg skulle lige rette min hæt der engang, og så lige og løbe ned om næsen på mig. Man sidder lige, altså, det er ikke den mest behagelige tur det her, men jeg sidder kraftigt og koncentrerer mig meget om mig ikke at køre i hverken den ene eller den anden. Jeg sidder og spænder lidt rundt omkring. Jeg skal ikke være ham, der får mig noget som helst op. Der står de, der har de også lukket. Ej, hvor fedt. Det var også her, vi kørte på vej til kørekortet. Jeg synes, det er fedt, at de har kunnet lukke af. Det giver noget seriøsitet og noget også sikkerhed. Prøv at tænke, hvis vi skulle holde 1 milliard motorcykler og vente hver især, det ville jo ikke blive noget kortage overhovedet. Det ville bare blive hundredvis af forskellige grupper. Jeg havde ikke regnet med det. Jeg ved godt, ved Bakken, der gør de det og sådan noget, men der lukker de jo hele veje af. Men det er jo også kæmpe stort jo. Men alligevel, at det er OTC, der har fået lov til at stå derude og dirigere, det synes jeg det er fedt. Det synes jeg er gennemført. Og vidner om størrelsen på det, ikke? Jeg ved ikke, hvor mange vi er. Der er i hvert fald et par flere hundrede motorcykler. Jeg ved sgu ikke, hvor mange vi var. Vi var 3 fulde rækker, hvor vi stod, altså 3 kolonner, kan man kalde det. Hvor hver kolonne var der 4-5 på en række, og så gik den bare derned af, ikke? Altså hen ved Hørve, idrætssalget og filerne var.